Skal vi se, om vi går fat i Lucas Graham, hvis jeg ellers er. Er det Lucas Graham nu? Kom og sidde ned. Og... Og I får også dem her. Jo, for fanden. Jeg har kun to, så I må deles. Yep. Så deler vi dem. Så snakker vi sådan her. Åh! Hør nu. Magnus! Så må du blive sminket, mens du er på kamera. Det er kraftigt, hvor for dårligt det er. Vi skal ja. Snap, så skal man. Vi vente på dig, der ser. Kom nu! Jeg tror, vi skal overveje en ny bassist. Vi starter uden ham. Vi starter uden ham, hvis det er okay med jer. Hvis det er okay med jer. Tag os champagne og skål. Skål for helvede, mand. Skål, Brian. Vi har ja, skål. Tak fordi vi måtte være med. Ja, det er mig, der takker. Tillykke med prisen. Tak skal du have. Lucas Graham. Hvem er, hvad, hele bandet hedder Lucas Graham. Hvem er Lucas? Yeah. Ja. Vi hedder Lucas, og de to hedder Graham. Velkommen til. Lucas Graham. Lige præcis. Lucas Graham. Du skal også med, ja. Jeg er Graham. Det er sjovt. Hvor mange priser har I fået indtil videre? Jamen, vi har fået to priser. Har I fået to priser? Ja, det har vi sgu. Hvor mange flere er nomineret i? Vi er nomineret i 5 i alt. Så er det 5 til? Så jeg tror, der er 2 tilbage. To tilbage. Er I nomineret i 5 priser i alt? Vi er nomineret til... Det er flere nephew. Ja, det er meget sjovt. Nej, men nu er vi jo også alle sammen onkler. Det var meget sjovt, men det bøger jeg håndelig. Det er vi jo. Den dårligste joke, der er blevet cracket i aften i hvert fald. Hele bandet er Lucas Graham. Det virker dovent, at det hedder Lucas Graham. Vi er også dovne. Jeg vil sige, altså, vi er dovne, og hvis det stod til mig... Og vi arbejder aldrig nogensinde. Vi er aldrig ude at spille. Vi er meget, meget dovne anlagt, så derfor har vi valgt at kalde os noget, der matchede til det. Nej, selvfølgelig hedder vi Lucas Graham, fordi det er Lucas' tekster, som afspejler vores musik, og... Og resten bliver ligesom pålagt udefra, kan man sige det? Og er det ikke derfor, det hedder Lucas? Nu var jeg så til. Jeg vil nu ønske, at det hedder Lovestick, vil jeg sige, men jeg ved ikke, at det er bare mig. Jeg synes jo, det skulle hedde Magnus Larsson, men det er fordi, jeg synes, at bassen er det mest bærende element i bandet. Men i virkeligheden er jeg jo, synger jeg jo faktisk også bedst. Ja, men mest når det er John Monsen. Jeg kan bare lov til at shine lidt. Ja, men det er også fordi, at jeg kan jo finde ud af at skrive de der tekster uden rim. Og du kan ikke spille bas, kan man sige. Og jeg kan ikke spille bas. Nej, så det er jo meget naturligt, at det blev sådan. Jeg synes, det er lidt arrogant. Det svarer til, at jeg laver et show, der hedder Brian Mørk Show, eller et eller andet fæsen. Du ved, et eller andet, ikke? Men hvorfor har du ikke et show, der hedder Brian Mørk Show? Vi har ikke overvejet det før endnu. Det kan være, at jeg skal prøve. Jeg ringer til Zulu. Tak for det. Må vi godt besøge dig derinde, hvis du laver det? Ja, det gør jeg så. Du er inviteret nu. I har haft ret vanvittig succes i år, må jeg sige, ikke? Ret hurtigt og vanvittig succes. Udsolgte shows, priser overalt. Hvordan håndterer I den her succes? Hvad er det vildeste, I har oplevet derude? Det var to spørgsmål. Til at starte med, i forhold til den hurtige succes, vil jeg jo sige, at vi har hver især været i gang med vores håndværk i minimum 15 år. Herr Daggaard i sådan lidt mere end 20. Og herr Lovestick i lidt over i omkring 16. Og mig selv også i omkring 16-17 år har vi jo gjort vores instrument professionelt. Så en hurtig succes kan man jo ikke kalde det. Kun i forhold til offentlighedens søgelys, og det er jo også meget rart. Så kan man jo få lov til at øve sig, før man kommer på fjernsyn. Men det skal jeg have gjort altså, også. Men det har været for vildt. Men den vildeste oplevelse er jo lige, at netop man får... Der er så mange mennesker, som gider komme til vores koncerter lige pludselig. Ja, lige præcis. I aften er det jo priser, som bliver uddelt af publikum, som bliver stemt over internet og så videre. Og vi er jo ekstremt beæret over, at vi kan indtil videre her i pausen allerede have fået 2 priser afgjort af publikum. Det er vi meget, meget beæret over. Det tror jeg måske er det vildeste, vi har oplevet. Det er nemlig, at vi lige pludselig... Altså, fordi vi har spillet musik altid. Hver især og nogle gange og sammen, før at der var succes med det her, ligesom. Men publikum... Det er sgu nok den vildeste oplevelse, vi har haft. Det var meget, meget smukt. Publikum er det vildeste oplevelse. Det var smukt sagt. Og med det vil jeg runde af med jer. Tillykke med prisen, og held og lykke med resten af priserne. Mange tak skal du have. Og det med tager jeg, og så have en fortsat god aften. Skål. Ja, skål. Skål. Så nu skal jeg have fat i resten penge og klump. Måske får det succes. Who knows. Det var en sjov idé. Ja, brug den, hvis du vil det. Tak.